10 10 sekunder. Hey Karsten. Jeg vil blive. Hej nære unger. Jeg hedder Tue. Pølser Jørgen lukker. Hvem er Pølser Jørgen? Luk eget kælling. Hvad vil du, din lort? Jeg skal fortælle dig, hvad jeg vil. Jeg vil rage på dig! Smag mine negerboller. Jeg er en bjørn. Må jeg få en hundevalg? Jeg elsker små drenge. Men jeg vil hellere flyvemaskine. Giv mig den over bagi. Jeg er helt pjattet med muslinger. Hold din kæft! Sigurd, du er så grim med de briller der. En hest. Pølser Jørgen lukker. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Min tissemand klør. Hvad skal vi nu gøre? Vi flygter til Batmobilen. Vi har jo ikke nogen Batmobil. Nej! Hvad skal vi nu gøre? Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg hader Paul Krabs. Jeg går i muslinger. Små børn. Amdi Wachowski er hundeekspert. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin.